Stine? Ejner, her der har jeg en bunke med praktikpladssøgende, og de har forgæves ledt efter en praktikplads i uendelig lang tid. Hvad skal de gøre? Jamen, de skal selvfølgelig bevare modet, og de skal blive ved med at søge, selvom vi godt ved, at vi mangler praktikpladser i øjeblikket. Det vi må gøre, det er, at vi skal sikre, at virksomhederne stiller så mange praktikpladser til rådighed som muligt, fordi det er jo uddannelse for næste generation. Og hvis ikke det er nok, jamen, så må vi sikre, at vi får en ordentlig skolepraktik, og vi får nogle skolepraktikvirksomheder. Du siger skolepraktik. Så tænker jeg, at man står op, går i skole, så graver man et hul, fylder det op igen, tager tilbage til skolen og gør det dagen efter. Det lyder måske ikke så fedt. Er det det, du mener? Nej, absolut ikke. Det her det skal ikke være meningsløs opbevaring af unge. Det skal være en skolepraktik, hvor man går ud og producerer nogle rigtige ting, som rigtige mennesker de her skal bruge og have brug for. Men Ejner, nu siger du til mig, at man skal producere rigtige ting, som rigtige mennesker har brug for. Og så tænker jeg, det gør de jo så på en lærlingeløn. Er det ikke konkurrenceforvridende? Nej, det vi tænker først og fremmest, det er, at vi skal producere noget af det, som ikke bliver produceret i øjeblikket. Altså hvis du kigger på Haiti, som har en fantastisk frygtelig katastrofe i øjeblikket, hvor de mangler tag over hovedet, rigtig mange mennesker. Vi kunne producere små nødhjælpshuse, som vi kunne pakke sammen og sende til Haiti. Vi kunne producere CO2-reduktioner på offentlige virksomheder. Der er masser af muligheder. Ej, det lyder altså virkelig skønt. Vil det så sige, at man kan tage til Haiti, og så kan man ligge under den her palme, og så kan man bare tage en uddannelse og nyde livet? Nej, jeg kan helt klart sige, at der er ingen grund til at gå ud og købe badetøj til det her. Det handler om, det er jo, at vi laver ting, vi producerer ting, pakker dem sammen og kan sælge dem videre. Det handler om, det er jo at lære at bruge den uddannelse, man har fået. Ejner, det vil sige, at du siger, at vi skal producere ting. Det kunne fx være dele til biler. Ejner, jeg tænker, at det her er nok. Altså ender det ikke med, at vi kommer til at rende rundt derude og feje fortove og tømme skraldespanden? Det er klart. Nu først og fremmest må vi se på, hvad er det for nogle opgaver, vi har, der ikke bliver gjort. Hvis det så ikke er nok, jamen så må virksomhederne tåle, at vi går ud og laver nogle ting, som de også skulle have gjort. For det vi skal være opmærksom på, det er jo, at alle unge de har ret til en uddannelse. Vi kommer til at mangle arbejdskraft, så derfor må de tåle, at vi går ud og gør den slags ting. Men Ejner, altså de her praktikpladssøgende vil garanteret spørge dig om det samme spørgsmål, som jeg vil. Får vi overhovedet det her igennem på Christiansborg? Jamen det mener jeg, der er en chance for. Alle realistiske og ansvarlige politikere må forstå, at alle unge mennesker har ret til en uddannelse. Vi kommer også til at mangle de her unge mennesker. Så derfor, hvis ikke de her det lykkes, jamen så er der kun én måde, det er, at LO sammen med de unge må gå på barrikaderne og sige, at alle unge har ret til en uddannelse.